Jeg er Kallemand 744. Og det her, det er vores afsnit 16. Det er vores lille let's play. Jeg står her med Crafter Cat på den ene side. Og det hedder jeg ikke. Jeg hedder Bjørnen Bjørn. Det er Bjørnen Bjørn. Og hvad var det dernede, der stod der? Det er Otto. Otto 1510. Næsebjørnen Otto 1510. Nu blander du noget andet ind i det. Det synes jeg lige. Vi står her midt i vores... Vi står her midt i vores by, som vi har bygget lidt videre på siden sidste afsnit. Der er kommet tag på bygningerne, og der er også kommet et... hvad skal jeg kalde det igen? Ikke et fyrtårn i hvert fald. Det ligner jo ikke engang et fyrtårn. Jeg må ikke kalde det for et fyrtårn. Det er enige om, det minder lidt mere om et slot, det med det lille tag, end det ligner et fyrtårn, ikke? Altså slottet her, der ligner et fyrtårn, der står derovre, det tager vi lige over og kigger på, og de andre bygninger. Det har vi i hvert fald lige bygget off-screen. Ellers så vil vi godt fortælle jer, at teknisk set er det ikke rigtigt, men hvis nu vi lader som om, at det er kvindernes kampdag i dag, så tager mig og Olga helt vildt meget over i dag, og vi skal vise Kasper, at vi er meget, meget, meget bedre til at lave farm, end han er. Så det er jeg sikker på, vi er. Selvfølgelig er vi det. Vi oplever i øjeblikket nogle tekniske uheld med den her let's play. Der er lidt problemer med lyden, det beklager jeg. Hvis der er nogen, der hører det eller andet snak indover, så var det altså en fejl. Vi kigger lige på... Vi har muligvis fået lidt for meget fyrtårn. Sukker og lidt for meget cola og sådan nogle ting i dag, så det er vi ked af. Så hvis vi lige pludselig går, fordi vi skal fylde op med cola, så derfor. Jeg har faktisk ikke fået noget sukker i dag, hvis jeg lige sige overhovedet. Jeg har spist utrolig meget druesukker med koffein. Jeg har drukket 2 liter cola. Det er godt, Olga. Nå, men det er jo så, du ikke rigtig drukket noget i dag, kan man sige. Der er, der er nogen, der vil sige, ej, hvad sker der her? Har I lavet en triple seng her til jer tre? Nej, det er det ikke. Det er, fordi Katrine har en utrolig stor røv, der passer lige præcis til sådan tre der. Ja, det er fuldstændig korrekt. Det er faktisk derfor, jeg lavede den. Det var det faktisk. Og jeg kan godt lide at fylde. Og så plus, at jeg faktisk tænkte lidt på Olga. Jeg tænkte ikke på Kasper, det skal ikke regne med. Det er en dobbeltseng til mig, en enkelt til Olga, eller halvanden til mig og halvanden til Olga. Men ikke noget til Kasper. Ja. To store røv. Eller undskyld, jeg mente næsebjørnen. Næsehornet. Nå, næsehornet. Det du prøver at sige hele tiden. Jeg forstår ikke, hvorfor du skulle blande næsebjørn ind i, men det er i orden. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg prøver at sige. Nej. Det giver jo ikke nogen mening, de ting, jeg siger. Men jeg tror, det er, fordi jeg tænkte på Otto, næsehornet og bjørn på samme tid. Og så kan det ikke så meget mening til sidst. Det er fedt. Nå, men vi skal i hvert fald vise Kasper, at vi er 1000 gange bedre end ham. Ja. Olga, der er lavet en fejl i dit tag her. Jeg ved ikke, om du ved. Jeg skulle da ikke sige, der er lavet en fejl i Olgas tag. Ja, der er lavet en fejl her, ikke? Der mangler lige lidt. Hvordan kan du egentlig sige, at der er lavet fejl i det, når det er dig selv, der har lavet det? Okay, det skulle du ikke have sagt, vel? Så bliver jeg nødt til at forklare det. Olga, hun brugte, hvad brugte du? 2-3 timer på at starte tag herinde. Og så til sidst, så gav hun op. Så sagde jeg, okay, vi bliver nødt til at have et tag klar på det her hus. Så det har jeg altså bygget. Og så har jeg med vilje bygget det en smule grimmere, end det, der er på min egen røde bygning i baggrund. Det håber jeg, I er enige i. Men det er altså med fuld overlæg. Det er sådan lidt champignonhuset det herovre. Det er Olgas. Jeg vil lige sige, det er mig, der har pyntet den med græsker på toppen. Ja, det kan man så ikke rigtig se herfra, men det er der, ja. Ja, men skal vi... Ja, i dag skulle vi lave farme. Det er det, de unge vil have, har vi hørt. Har vi det? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har fået et par e-mails omkring nogen, der gerne vil have, at vi laver nogle flere farme. For ellers kunne man slet ikke bruge vores Let's Plays til noget, hvis ikke der var nogen farme i. Det var åbenbart det eneste, der retfærdiggjorde en Let's Play i de her moderne Minecraft-tider. Alt andet er lavet, så det eneste rigtige at lave, det var farme. Som så også er lavet. Men ja, det kan vi da godt. Som også er lavet. Og det skal jo siges, at vi har jo ikke særlig meget redstone, og vi har ikke alle mulige pistons og alle mulige... Jeg renter, da jeg har fundet rimelig. Ja, altså, men nogle af de der farme, de er meget piston-tunge, og det har vi jo ikke så meget af. Så jeg har tænkt mig at lave en old school farm fra dengang jeg var barn og spillede Minecraft. Fordi det er det eneste, han kan finde ud af. Det er så det eneste, jeg kan finde ud af, ja. Men og så har han set, at Sandra lavede dem 1000 gange før, så det går nok lige for ham måske. Ja. Og jeg har ikke meget tillid til det.
Og Olga har sagt, at hun også er rigtig god. Ja, Olga hun vil... Ja, jeg ved ikke, hvad Olga vil lave. Olga, hvad vil du lave? Jeg vil lave en kaktusfarm. Var det ikke det, Kasper skulle? Det laver vi begge to. Ja. Okay. Ja, ja. Så må jeg jo lave alt det andet. Ja, ja, du skal vise alle andre farme, der er, ikke? Så laver vi de der... Den der kaktusfarm, to af dem, og så bygger du lige en af hver af alle andre farme, der findes. Ja, så forventer jeg kraftedet mig at sige, hente noget jord til mig, det kan jeg godt fortælle dig. Nej. Jo, hent noget jord til mig, det er kvindernes kampdag i Minecraft. Nej, lige præcis, så kan kvinderne fandme klare sig selv, du, hvis det er kvindernes kampdag. Nu holder du din mund og finder noget jord til mig. Hent det. Jeg har faktisk taget jord med hjemmefra, fordi jeg vidste nemlig godt, at jeg skulle bruge lidt jord. Det er det, du får. Du skal da ikke bruge jord, hvis du skal lave det med... Jo, vi har faktisk glemt spanden. Jeg har spand og vand med. Oh my god. Vi er jo nogen, der tænker lidt over, hvad vi skal bygge, inden vi starter. Hvad fanden er det for noget? Jeg havde ikke tænkt over det. Jeg har spand her, hvis der. Ej, Olga har også tænkt over det. Så er du altså langt bagud, når både mig og Olga har tænkt. Jeg er faktisk lidt lost. Jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg bygger sådan en kaktusform. Er det rigtigt? Ja. Ej, det er noget med, at der skal stå nogle kaktusser, og så skal der være noget vand. Nej, ved du hvad? Det var da simpelthen til grin, hvis du ikke engang ved, hvordan du skulle lave en kaktusfarm uden godt... redstone. Hold kæft. Vil du godt lige tale ordentligt? Jamen det gør jeg også. Men jeg synes faktisk, at jeg snakker meget, meget pænt til betragtning, jeg snakker til dig. Det her bliver jo en meget lille kaktusfarm, skal siges. Skal du bare vise, hvordan man skal lave, så kan man altid lave den større. Lige præcis. Jamen det er også det, jeg siger. Er det ikke? Det er stadigvæk noget lort. Hold da. Lige. Nu må du lige vaske din mund med sæbe, det giver præcis. Bare en høre på det der, det er bare, det er bare, det går nok tåligt der. Det var jeg så jysk. Jeg forstod ikke selv, hvad jeg sagde, så det gjorde tro, at det er jysk. Det er sådan, hun plejer at snakke. Jeg kan ikke lide dig, Kasper. Nå. Og så synes jeg, at du dugter lidt af knu. Af knu lige frem? Ja. Det forstår jeg slet ikke. Er der aldrig nogen, der fortalte, at du dugter knu? Er det faktisk synd, at jeg lige har fortalt dig det? Okay, nu er jeg faktisk rimelig meget i tvivl. Er det ikke bare en sten, der skal være imellem her? Det ved jeg ikke. Du sagde, at du havde styr på det. Det ville jeg også mene, jeg havde. Men den skal jo nok være på den her side, eller hvad? Ja, det skal den. Jeg er med. Jeg ved lige, hvordan det skal laves nu. Jeg gider altså ikke tage en skål med. Jeg har ikke nogen skål. Jeg laver en skål. Du nok har sat de der kaktusser bagefter. Hvordan laver man en skov? Er du sikker på, at vi ikke skulle have lavet en shelter? Fordi jeg fornemmer, at ligesom solen er på vej ned. Og så må vi jo bare lige løbe tilbage til vores flotte hytter. Ja. Eller champignonen og... så giver det jo slet ikke nogen mening for mig at løbe hen til jer nu, for solen er jo allerede på vej ned. Hvad kalder man dit hus? Altså nu er hvis man her i Nordsjælland, hvor jeg kommer fra, der har mange af de flotte huse jo navne, så hedder de sådan et eller andet med hjertely eller sådan et eller andet fancy. Er du syg i hovedet? Det gør folk herovre, så har dit hus vel også et navn. Ja. Jeg er jo ikke en eller anden højrøde taber. Det hedder misundelse til dem, der er i tvivl. Ja, skal vi sige. Nej, jeg har absolut intet imod folk fra Sjælland. Kun dig. Ja, vi må nok heller lige sige, udover det, jeg har måttet skrive det på Facebook et par gange nu her også, og i nogle af kommentarerne også, der er nogen, der virkelig er blevet stødt over vores specielt Fynbo-jokesne. Og der er også en del jyder, der også er, altså de fleste er med på, at det er en joke. Men der er altså nogle, jeg tror specielt Fynboer, de er meget nærtagende, så de har altså taget det meget ilde op, at vi har gået disse de her Fynboer. Der må vi jo lige sige, at det, er jo med, det skal lige tages med et græn... salt, et det vi går og siger. Et gransalt, simpelthen. Ikke et gram salt. Nej, gransalt. Okay. Kasper, skal du ikke lige lære os at bruge dansk, inden du mobber andre? Udover det, så har jeg jo mit brightness sat op på fuld, så det er derfor, at der er så lyst. Jeg troede faktisk ikke, det var blevet mørkt endnu. Men det kan jeg så forstå, det er, ikke? Er I løbet tilbage? Nej. Nej. Er du? Nej. Jo, hun gemmer sig. Okay, der er sådan en creeper-lejr herovre ved mig, så det kan godt være, at jeg skal lidt væk derfra. Hvis du kan gøre lige over og nakke de creepers der, Katrine. Ja, ja. Klar. Kom, herovre. Lad det være. Se, nu har den jo set mig alt muligt. Har den set dig? Har den set dig? Ja, for satan. Det er
klør så dagligt. Klør det? Nej, det gør det. Ej, nu kommer den jo herover også. Hvad, hvorfor har du logget den herover til mig nu? Nu smadrer den lige hele min farm. Der er sikkert en bag os, bagved os. Fuck, der er egentlig mange af dem, Kasper. Jeg tror altid godt, du kan glemme at komme hjem. Hvad mener du? Jeg smadrer dem der bare lige. Jeg har ikke taget noget sværme. Og det skulle man... Okay, det er lækker lige, tror jeg. Eller også står de bare stille. De støser bare stille. Hvordan er, okay. Hvordan er det, man laver det der hopjump der? Jeg ved det. Så man kan lige give dem critical. Nå, det kan jeg ikke finde ud af. Det må jeg godt lige skrive i en kommentar, hvordan man laver et critical hit. Det har jeg læst mig til, man skulle kunne gøre. Nå, har du det? Men jeg er ikke rigtig gået i gang med det der survival noget endnu. Kan lige prøve på dig. Au! Var det et critical hit? Du stjælte også nogle af mine ting. Du kan få det her. Nå, vi må nok hellere løbe tilbage. Hvorfor det nu? Nu er vi, nu er det jo snart. Hvor er Olga henne egentlig? Jeg er nede i et hul. Hva? Okay. Du drejer dig selv ned, eller hvad? Jeg er bange for alle de der... Er det i nærheden af os, eller har du fundet... Nå, jeg kan se det herfra. Kommer lige over og smadrer dig. Nej. Jo. Jeg skal også lige lure din farm, om min er bedre eller ej. Ja, man kan... Hallo? Hallo, er det står hun dernede og gemmer sig? Skal der ikke have en fakkel dernede, så hov? Jo. Sådan. Slut dig. Slut dig. Sådan. Og en kaktus kan du også lige få. Ej, pis. Det er sådan, man laver et hurtigt lille beskyttelsesrum. Hvis man hedder... Otto. Og hvor gammel var du var der? 53. Nej. Jeg er lige fyldt 85. 85. Okay, så du er faktisk en senior Minecraft-spiller. Ja. Og til dem, der synes, det er rigtig sjovt nede i kommentarerne at skrive, er Kalleman, du er også en senior, så kan I rende mig. Så gammel er jeg slet ikke. Du bliver bare mega fornærmet, din lille sure kælling. Præcis. Jeg skal nok nakke jeres monster, det skal I ikke tænke på. Det skal I slet ikke tænke på, dem tager jeg bare. To edderkopper tager jeg lige, og lige sådan en skelet. Hold kæft, hvor jeg sejt. Kan du det også godt? Ja, det kan jeg da. Ja, du kan det hele, Kasper. Du er jo ikke senior. Nej, præcis. Præcis, man. Fuldstændig. Kommer det her til at gå godt, egentlig? Det kan ikke helt lure. Den her, jeg har lavet, ikke? Mhm. Der er kun strøm i siderne. Så hvis nu den falder lige ned mellem de der to... Ja, det kan du ikke se, du ved ikke, hvad jeg snakker om. Men jeg tror ikke, at de... Har du ikke lige de creeper derovre? Jo, hvis du ikke selv kan. Jeg bliver byg. Er du ikke færdig endnu? Vi andre er blevet færdige med vores farm for længst, jo. Er du det? Hov. Du er ikke færdig med den, er du? Ej, jeg har lige en rigtig god idé, egentlig. Var der flere creepers her? Ej, det kunne da være fedt. Det var bare nederligt. Jamen, det ville ikke være med vilje, hvis det var, at creeperen eksploderede oven på dig. Ej, altså, det var ikke, det er selvfølgelig ikke. Det er ikke planlagt eller noget, så. Nej. Det ville have været et hændeligt uheld. Mhm. Det skulle da være en meget god måde at farme sand på og lade dem springe. Ja. Hov. Ej, Kasper, det gør du ikke, det der. Ej. Oh. Det var da langt fra. Jeg havde helt styr på det, det der. Det havde du sgu da ikke. Du sprang sgu da ned af det i luften, dit fede svin. Hvad fanden, har du ikke taget nogle kilo på det sidste, siden du gjorde det der? Oh. Du kan jo ikke være der. Snakker du om dit lille svin? Gå da ned. Gå da væk, dit lille dumme svin. Husk lige, vi skal snakke ordentligt, ikke? Jo, jeg har aldrig sagt noget, der var så grimt det. Det kunne jeg aldrig nogensinde finde på. Det var bare ideeligt. Er det et godt beskyttelsesrum derovre, eller hvad? Hvad? Er det et godt beskyttelsesrum, Olga? Pis. Går du lige derned igen? Nej.
Hvorfor driller du Olga? Hun det nogensinde gjort dig? Det kunne bare være fedt at få creeperen til at stå oven på hendes beskyttelsesrum og springe. Kan ikke lide en ubehagelig måde at være på, Kasper? Det er bare ikke rart at være i nærheden af dig. Det kan jeg godt fortælle dig. Du er bare ikke et rart menneske. Men den der, ikke? Kommer de så ikke, når nu din kaktuser falder ned imellem, så vil de ligge der og vil ikke komme med vandet, jo vel? Hvad du sagde om? Jamen, det er jo det, du kigger jo ikke, vel? Prøv lige at komme over og kigge på min skærm. Nej. Hvorfor skal jeg kigge på din? Hvordan skal jeg komme over og kigge på din skærm? Præcis. Kommer du ikke lige til Jylland, altså? Og? Hvad er der? Olga? Hallo? Jeg kom bare lige til. Nej. Så. Olga er sød. Kasper er en idiot. Hvis der er nogen, der har nogle kommentarer der, må I godt skrive noget om, når det kan, at der er noget kørende mellem Olga og Crafter Cat. Ja, fordi Olga er jo en mand, som I nok har bemærket. Så er Olga, hun hedder Otto. Præcis. Hold da op, den er kompleks, den der farm der. Kompleks? Har du redstone med? Nej. Det har du vel ikke? Jeg har ikke redstone med, fordi jeg vil til det. Præcis. Hov, nu kom der sådan en enderman. Hvem har slået på den? Ingen. Dig. Det siger du, Olga. Går den efter mig, jo? Det er fandme godt forstået. Det skal også bare være, du vil komme til at kigge på den. Nej, jeg kigger aldrig på enderman. Hvad er den blokerende? Hvad så fedt, hvis du dør? Jeg har gemt mig ned i mit hul igen, fordi der kom en creeper. Så, Olga. Ej, Kasper, styr dig. Hvad? Styr dig. Hey. Hvordan nakker man de der? Er der en smart måde at nakke sådan nogle endermands på? Nej. Jeg er ved at dø nu. Ja, hvad så? Hvis noget, hvad man kan slå dem ned ved benene, og så... Du skal ikke fortælle ham, hvordan han slår dem ihjel. Bare lad ham dø. Ja. Kasper, har du noget redstone? Ej, var den her pokerende? Sådan, så kører den. Nej, jeg har ikke taget redstone med, for jeg har ikke skulle lave noget med pistons, jo. Nå. Skål. Ja, yeah, det er alt det der cola, der ligger så dejligt i maven. Og vi kan vel godt lige sige det på forhånd, der kommer til at være et hav af kommentarer om, ja, du skal altså lave en farm på den her måde, og ja, det er totalt ineffektivt det der. Jeg har lavet en farm, der er bare 100 millioner gange 100 millioner, og den giver bare så meget hele tiden. Ja, og det crasher så sikkert samtlige server i verden, så nej, det gør vi ikke. Nej, men for det første må vi er ikke det, er, vi er ikke fordi, at vi er eksperter i farme. Det var bare hvad lige for... Hvad mener du? Selvfølgelig er jeg ekspert i farme. Okay, fair nok. Men når nu du har sagt sådan, så vil du få en eller anden, der siger et eller andet omkring en blok, der kan flyttes en lille smule til venstre, lige, og så vil den være dobbelt så effektiv. Og så se, om du kan lave sådan en redstone repeater til mig. Hvad? Jeg skal bruge en repeater for helvede. Har du ikke selv redstone med? Jeg har kun én tilbage. Det kan jeg da ikke lave. Finde. Hvorfor skal jeg gå tilbage for at finde det? Fordi at jeg kun har nok til at lave én redstone torch. Så vidt jeg render, skal der bruges to. Du kan lave en repeater med redstone torch, ikke? Repeater var jo bare den nymodens smarte måde at gøre det på. Ellers kunne man jo sagtens lave en redstone torch fornyer redstone, ikke? I 7 mere, eller hvad det er. 15. 14, whatever. Det kommer der også en masse kommentar på. Ja, lad være med at gøre dig klog på sig. Ja, præcis. Hvornår begynder de der kaktusser at gro? Det ved jeg ikke. Når du bliver ung igen. Det er først en god joke. Jeg ved jo godt, det ikke kommer til at ske nogensinde. Dør du nu? Olga, hvad laver du nu? Skal du ikke dø? Jeg kom til at hoppe ned imellem mine kaktusser. Så nu står jeg bare og mister liv. Au. Men Kasper, det fungerer jo ikke særlig godt, det her. Det fungerer ikke særlig godt, det her. Hvad? Det du laver, eller hvad? Jeg skal jo bruge en repeater, fordi ellers er den jo tændt. Og jeg har jo ikke to repeater. Eller jeg har jo ikke to af de redstone, som er derinde mere. Men så kommer det jo til at fylde fucking meget, i stedet for bare en lille repeater. Fordi du ikke gider at gå tilbage. Men du kan da bare gå ind og lave den. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver en. Okay, jeg ved det heller ikke. Nå, men det er da irriterende. Så det er, jeg bare lige sige, det er eksperten i Minecraft Farm, der ikke kan huske, hvordan man laver redstone repeater. Jeg hvordan tror, fuck skulle jeg kunne huske? Det var da rart, Olga. Hvordan gør man? Det ved jeg ikke.
Nå, men når du gør efter, som du er den eneste, der ikke filmer, så kan du lige kigge efter det. Okay. Det kan da godt være, Olga filmer også, det ved du da egentlig ikke. Jo, det ved jeg alt om. Det er Olga. Hvorfor skulle hun filme os to, der snakker? Det ville overhovedet ikke give nogen mening. Nå, men hun snakker da også meget. Nu siger du, at Olga ikke siger noget. Det skal du fordi, hvad fanden? Hvad blev der det der kampdag egentlig, hvor I skulle styre showet, og I skulle sige det hele? Egentlig, hvad blev der det? Olga hedder jo Otto. Olga er jo ikke vildt længere. Nej, det er rigtigt. Ja, det har hun aldrig været, eller han har aldrig været det. Det har hele tiden været en 88-årig mand. Mm, lækker. Ja. Har du fundet ud af noget, Olga? Ja, det har jeg. Hvordan laver man den? Tre af de der almindelige stones i bunden. Ja. Og så en redstone torch i hver side. Er det bare det? Ja. Og så en redstone i midten. Nå, hvor satan, så er det godt, jeg lige har tre tilbage. Hvordan undgår man, at de der kaktusser falder ned i midten af... Ja, det tænker jeg også. Det har jeg set nogen finde en smart måde på, men jeg kan ikke lige huske det, synes jeg. Kan man sætte noget vand op her? Ej, Olga, har du ikke noget redstone på dig tilfældigvis? Nej. Prøv at kigge i min kiste, hvis jeg... Der mangler to. Hæk. Ej, hvad gør man der? Altså, her, der kan du ikke rigtig gøre noget. Ja, imellem, eller hvad? Der kan man ikke gøre noget. Du kan ikke gøre noget på det nederste lag, men du kan lave sådan en i flere lag op og lige vent. Kunne man ikke bare have lavet dem med mere afstand så? Hvis man har lavet dem med to afstand, kunne man også godt lave strøm i det lag. Hvad? Kunne man ikke have lavet dem med mere afstand, hvis man havde lavet dem altså, hvis nu sådan her imellem? Er det helt galt det her? Så fedt, nu har jeg jo ikke nogen. Lige meget. Men ja, det er helt galt. Du kan overhovedet ikke finde ud af den her. Jeg henter lige noget redstone. Kasper, sagde du ikke, du tog den simple, fordi den kunne du godt finde ud af? Åh, men den er der også, altså. Der kommer der kaktus ud af det der. Ja. Den gør der da. På et eller andet tidspunkt. Mhm. Det her tror jeg er også en helt genial opfindelse, jeg lige lavede. Mhm. Det er det da. Den her er da ligesom den skal være. Det er godt, du den er bare ikke så plads... pladsbesparende, eller pladseffektiv, men den er virker med vandet. 100%. Du kan lave en kaktus med flere etager. Jamen, den her den kører, den her den virker. Nej, men altså sådan en virkelig nem måde, hvor du kan lave det i flere etager. Jeg skal nok komme og vise dig. Jeg skal bare lige have hentet... Hvad fanden var det, når jeg skulle hente? Nå jo, redstone. Jeg husker ikke så godt. Olga, sagde du havde taget noget? Jeg ved ikke, om jeg har noget i min kiste. Nej, så er den nok stjålet det. Har hun stjålet det? Ja, det kunne ligne Olga. Nej. Olga, du har da overhovedet ikke noget redstone. Jeg vil faktisk sige, at vi har faktisk mistet rigtig mange materialer på grund af Olga. Jeg ved ikke helt, hvad hun har brugt, ja, brugt den til, men der er blevet taget rigtig meget fra vores kister, og det er aldrig blevet afleveret tilbage. Og hun er død rigtig mange gange, ikke? Og så har man ikke sådan lige fået det med. Jeg skal fandme smadre dig. Du er da ikke. Hold kæft, du kan bare sige det på den pæneste måde, Kasper. Hun lavede lige sådan et hit and run, kom lige over og slog mig, så løb hun. Det kan jeg da godt forstå. Ja, hvis man ikke tør, så er det også fint nok. Man er sådan en lille bange kylling. Hvad snakker du om? En svagelig pige. Eller en gammel mand, undskyld, jo. En svag mand? Svag? Ej, det der findes der slet ikke, jo. Svag mand? Præcis. Den smasser svag mand. Ej. Hvad, Kasper? Jeg kom til at tænke på, er du egentlig til kvinder? Bare ask me. Nej, det er ikke rigtigt, det siger mig. Ah, okay, så du er homoseksuel. Det har jeg ikke sagt. Nej, det er ikke rigtigt. Det tør jeg ikke sige. Okay, så har vi fået sat på plads, at Kasper er homoseksuel, og det er derfor, han kan være sådan lidt nærgående. Hvem er nærgående her? Ej. Jo. Ej. Jeg er bare den sødeste pige. Helden vil være. Nå, du er en pige? Er du en pige? Nej. Nå, fordi det har jeg heller ikke helt fattet, at så sige. Hvorfor? Er du blind? Nej, man kan godt høre det på din stemme. Du lyder som en på
Dysleksi. Ja, præcis. Tak. Hvis jeg fortæller dig, at jeg er 19 stadig. Ja, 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 ja. Det skal du sige. Det havde jeg også sagt. Det står der i hvert fald på din NATO-profil, ikke? Hvad? Det står der i hvert fald på din NATO-profil. Der står du 19. Lort, man. Jeg skal fandme ikke komme på godt i gang. Nej, men det er fedt. Det er godt med lidt girl power dag i dag. Det har I klaret rigtig godt. I har virkelig, fået givet skålen under mig der. Ja, tykke. Det var det eneste. Kom nu med noget. Kasper? Hvad skal kvinder kæmpe for i dag, i dagens Danmark? Hvad vi skal kæmpe for? Ja, vi skal ikke kæmpe for ligestilling. Vi skal kæmpe for at herske over mændene. Diktatur med kvinder. Præcis, men gør du ikke også det derhjemme, vil jeg lige sige, har jeg da hørt en lille fugl synge om? Snakker vi om Tim? Ja, hvis han siger noget, så har han gået ind i døren dagen efter, eller faldet ned ad trappen. Du var det til at lyde, som om jeg er voldelig. Nej, overhovedet ikke. Det tør jeg da ikke sige. Nej, det tør du nemlig ikke, tøsdreng. Typisk med jer mænd. I tør fandme ingenting. Okay, det virker ikke det her. Så bliver vi nødt til at lave den sådan her. Jeg skal nok vise dig, hvordan... Nej, men jeg laver den på Olgas facon. Og nu skal jeg også snart vise jer, hvordan man får den her til at køre. Man skal nok være forberedt på, at der kan gå noget til spille. Sådan er det jo altid. Til spille? Som automatisk. Hvad siger du? Kage? Hallo? Hallo? Er det Hanne? Se. Er det sådan. Hanne? Sådan fungerer det. Og så er der ikke så meget, der ikke går til spille. Det er sådan lidt svært at undgå helt, men så må man jo lidt tage det sidste selv. Men ellers så kan man lige hoppe ned i det her lille hul, og samle det op. Og det var det. Det er sådan, den virkede. Ja. Altså det er fedt, du lige har forklaret noget, men jeg skulle være, at jeg skulle gå om og filme, mens du forklarer det. Jeg viser det ligesom til mine seere. Ja, men nu er der jo ikke altid lige... De kan jo bare se med ved mig. Altså. Men det er jo ikke altid, din synsvinkel har været vist jo. Så hvis det nu fejler med din video, ikke, så er den rimelig dårlig, den der. Hvorfor fejler den? Det er sgu da ikke derfor, jeg ikke oplevede det inden sidst. Det er bare fordi, jeg er for dårlig. Nå ja, men det kan jo også, det er jo også en fejl et eller andet sted, kan man sige. Men hvorfor de der så ligger der på kanten, de skal ligge der, eller skulle de have været med i vandet? På din perfekte løsning? Du kan ikke få det hele til at komme. Nå, okay. Nu kommer der jo en eller anden, der så skriver en kommentar om, hvorfor så han... Så vil du lave et eller andet. Åh, for helvede, så er det svin. Nu slapper du af. Nej, ja. Kasper, jeg dør nu. Nå, ja, præcis. Så er det ikke sjovt, hva'? Så er det ikke sjovt, hva'? Du kan ikke løbe tilbage, det ved du godt. Hvorfor? Ja, du skal teleporteres ind til mappet først, inden du kan løbe tilbage i hvert fald. Nå ja, det skal du rigtigt. Men det er en fed løsning, du har lavet. Det virker da, sådan. Sådan der, så kører det. Hvis der er nogen, der ikke kendte den her, så har så de fået den nu. Så tror jeg, at I skal have skolepenge tilbage. Ah, nu skal vi lige, der er jo folk, der lige er begyndt på Minecraft måske, der har fundet og kigger med, eller folk, der bare ikke har lavet farme, som mig for eksempel. Okay. Så det, du siger, det er, at vi skal regne med, alle er lige så retarderet som dig. Altså, jeg fik at vide, inden vi startede udsendelsen her, af den kære Katrine, farmeekspert, at jeg kunne ikke bare bygge de her kaktusfarme, fordi det ville jo lagge som en i helvede, fordi de der kaktusser, de voksede, og de voksede, og de voksede. Jeg synes bare ikke rigtigt, den er vokset, den her, må jeg så sige. Det er sgu da bare, fordi det ikke virker for dig. Det er bare, fordi du er elendig. Nej, det er det nok ikke. Er du pisse dårlig? Så jeg er ikke din mor, vel? Nå, du er ikke min mor? Nej, beklager. Jeg ved godt, du vil ønske det. Jamen, jeg har ikke skuffet dig. Det er bedre smål, dog. Hvordan får man den der ned, så den... Det kan jeg ikke finde ud af. Nej, der er mange ting, du ikke kan finde ud af. Og nu skal man så samle op tre steder her, ikke? Du er lidt tabt, banvogn. Eller også kunne man gøre sådan her. Det bliver bare et kæmpe projekt, det her. Jeg ved godt, det kan gøres smartere end det her. Det må jeg jo gerne erkende. Selvom jeg ikke er meget for det. Jeg ved heller ikke, om mit det kommer til at virke nu. Hvorfor? Har du kigget efter Kasper? Det. Nej, det har jeg ikke. Nå, okay, sikker. Så virker det nok ikke. Sådan, det bliver her godt det der. Kan man så ikke gøre sådan her? Au. Åh, det burde give være godt nok det der. Men der kommer stadig ikke nogen kaktusser ned. Au. Ej, hvad sker der? Hvad er pricked? Hvem er det, der prikker? Hvem er det, der har dræbt dig?
prick to death. Hvad fanden tror du, hun er død af, altså? Er det... Nå, er det kaktusen? Ej, hvor fedt. Oh my god. Det er godt. Det er godt klaret, ja. Jeg sidder fast mellem to kaktuser, så jeg kunne ikke komme til at smadre dem. Det er en fed måde at dø på, vil jeg sige. Hvis man skal gøre det. Det var ikke særlig godt tænkt, det der. Jeg logger lige en creeper hen, så kan du dø igen. Nej. Nå, det må jeg ikke. Jo, det er jo kvindernes internationale kampdag, så skal det også have noget at kæmpe for. Ja, eller imod. Ja, så imod, det kan vi godt kalde det. Skal jeg finde nogle creepers? Nu stopper du. Hvorfor er du så sur på mig? Hvad har jeg nogensinde gjort dig? Overhovedet ikke sur. Nej. Det er et jysk comeback, det der abekat. Ved du hvad, du er også en røvbanan. Så lærer de lige den. Ja, klart. Så det er helt klart noget at lære folk. Den her laver vi også lige lidt smartere, så. Det er det, de unge vil have. De unge vil have, at du holder mund, og vi andre får fred. Nej, det tror jeg ikke, de vil. Ja, det tror jeg. Lidt mere af alt muligt andet, og lidt mindre af kaldemand. Det kan ikke være i tvivl om. Hvad får dig egentlig til at være i tvivl? Hvem er i tvivl? Hvorfor tror du, at folk godt vil høre på dig? Det ved jeg faktisk ikke. Hvor har nogensinde sagt det så, eller hvad? Oh. Hvad? Hvad? Jeg mener det seriøst. Jeg mener sgu da dybt seriøst, derfor vil jeg da ikke sige det med det toneleje. Ej, nu lægger den helt sindssygt. Hør det. Okay, der er et eller andet galt her også. Nå, vi kører det her. Nu mangler vi bare noget kaktus, det gror da vildt langsomt. Det kan være, at vi kan kigge tilbage i næste afsnit måske, for jeg tror egentlig, vi skal til at runde af her. Nå for helvede. Eller det tror jeg. Jeg er faktisk lidt i tvivl. Nå, men du kan godt lige få 3 minutter. Er det en parkourbane, du er ved at lave, eller? Nej, det er en kaktus fra med flere etager. Det er det, jeg mener med den nemme måde at bygge det i flere etager på. Ja, men det ser nemt ud. Det er den er nemt. Ja. Det synes du ikke, eller? Jo, jeg synes alt, hvad du laver, ser nemt ud. Fedt. Du er også bare næb. Hvorfor griner du? Ej. Det er lige deroppe igen. Er du færdig nu? Nej, gå nu væk. Hvis du slår mig ihjel, så smadrer jeg dit fede liv. Det er ikke mig, der slår dig ihjel. Det er creeperen, der slår dig ihjel, vil jeg lige pointere. Hvad? Den der kommer lige lidt. Bag dig. Bare... Ej, slap dog af. Kæft, hvor er du grim. Altså, jeg magter det ikke, John. Kan du så? Kan være, vi skulle have noget mad, egentlig. Mad? Ja, jeg har bare ikke lige. Det er jo for tøse, drenge. Hvad fanden spiser, altså? Ja, I dør bare hele tiden, jo, så det er fint nok. Mener, jeg har ikke det er ærgerligt, at vi aldrig fik noget på højkant omkring det der vædemål ud over det, egentlig. Døde 2 sekunder efter selv. Det er jo lige meget, altså pointen er, at jeg vinder vedmålet, og så lod jeg mig dø, for ikke at du skulle have det rigtig dårligt med, at du har tabt. Jeg hader dig. Hvorfor er det sjovt? Jeg mener det jo. Ja, det kan jeg godt lide. Du kan godt lide, folk hader dig. Ja, lidt. Du fortæller lidt, hvad lidt liv du egentlig har i. Og Katrine, du er også bare så fucking negativ, mand. Præcis. Det er kvindernes kampdag. Det er negative kvinder. Det er det, vi kæmper for. Du skal bare... Dem vil vi godt have nogle flere af. Du kan ikke komme med nogen røverhistorie om, at det er mig, der er gået ind i døren lige pludselig, eller faldet ned ad trappen. Hvorfor? Du kunne sgu da godt nok være dum nok til det. Katrine, du kan godt gå så flabby, eller? Okay, du er gået helt amok med det der, eller hvad, Olga? Hvad? Det er gået helt amok med de der sten der. Hvorfor laver du hul op? Det ved jeg ikke. Jeg ved det heller ikke. Den ser fed ud. Den kan du vise næste gang, tror jeg, når vi er... Så er du færdig med den, ikke? Så kører den der. Det tror jeg ikke. Jo. Vi kan lave sådan en skattejagt næste gang, hvor du graver dig ned et sted ud i ørkenen, og så skal vi finde dig. Og så, det vi ikke fortæller til dig, det er, at vi ikke leder efter dig. Du er ondt. Ej, altså, det var bare, så kunne du, hvis så du sagde noget, ikke, så kunne vi høre, hvor du var henne.
nu. Sætter vi lige lidt lys her, ikke? Også sådan at vi kan se, hvad fanden det er, vi går og laver. Hvor skal der lys på de der egentlig? Nej. Ikke så vidt jeg ved. Men det er da rart, at man kan se, hvad man har nogen, der laver. Det er da det. Det er derfor, mine kaktuser ikke er groet, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Hvorfor der ikke? Man så ikke flere fakler. Nå. Nå, men jeg tror, vi må stoppe her. Så må vi se næste gang måske, om de her er blevet til noget. Og hvis de ikke er, så griner vi det der selv. Så griner vi det der selv. Og vi kan på forhånd sige tak for alle de kommentarer om, hvordan man gør det rigtig godt det her. Vi er sikre på, at der er nogle rigtig gode eksperter derude, der sidder. Og hvis der er nogen, der så spekulerer på, hvorfor vi dog viser nogle tutorials omkring farme, som kun er halvgod osv., så har det aldrig nogensinde været mening, at den her Let's Play-serie skulle være en tutorial-serie. Så har man behov for at lave nogle ekspertfarme, så er det altså bare at gå ud på Google og, eller YouTube og søge. Og så er der en masse kloge hoveder, der kan fortælle jer lige præcis, hvordan man laver den allerbedste farm i verden. På engelsk. På engelsk. Og der er sikkert også en masse på dansk, no offense. Det er det altså. Der jo. Findes andre end os, der laver danske YouTube Minecraft videoer. Ja, der sidder sikkert også en masse noobs. Jeg mener altså. Der er nogen, der er blevet lidt selvfødt der. Den fik I først her. Ja, når først man har så mange subs, som GrafterCat har, så er det også lidt svært at kan huske tilbage på den gang, man lige var startet. Hvad mener du? Ej, men det var kun næsten 2 måneder siden, jeg begyndte at lave. Ja, men det er meget sympatisk, den måde, du sagde det på. Det er meget sympatisk. Hvorfor kan du ikke lide mig længere? Skal vi se, hvem der lige dør først? Skal vi lige slutte afsnittet? Nej, fordi du har uniting på. Uniting-ting? Okay, jeg tager lige en rustning på, så kan vi gøre det. Og ikke før, så du holder dig. Skal vi ikke lige gå hen og smadre Olga først, og så? Jeg ved, du snyder. Kasper, har du noget mere jern? så jeg lige kan hjælpe dig med din rustning, eller hvad? Olga, tror på har det. Noget jern? Ja. Ja, for du har stjålet al vores stack over for kisten, jo. Jeg har ikke fået noget. Nej, jeg har ikke. Bare sådan, jeg kan en chance. Inden vi stopper med at dræbe CrafterCat, så skal du lige sige 5 ord. Olga, skynd dig at give mig noget jern. Kom herover. Nej, hey, der er børn, der sidder og lytter med her. Stop det der. Hvad mener du? Det vil jeg slet ikke gentage. Olga, sig lige 5 ord. Olga, har jeg sagt okay. Noget forkert, fordi jeg har ikke hørt noget forkert. Sig lige 5 ord. Jeg kan godt lide kage, og jeg hedder over 2 år. Farvel. Og du er rigtig sød. Prøv lige at sige 5 spændende ord. Det er da spændende, i en sådan ordentlig sætning. Jamen det har hun sagt 40 gange. Det er det eneste, hun siger hver gang, hun laver videoer. Det giver da også god mening, at hun godt kan lide kage. Ja. Okay. Okay, jeg kan også godt lide kage. Farvel. Vi ses. Meget snart. Det var slet ikke 5 ord, men det var fedt nok ellers. Farvel. Vi ses. Næste afsnit. Sådan. Sådan. Det er pissegodt. Godt. Ja, det er sgu flot. Vi er meget stolte af dig. Så nogen, der har set, det ved jeg selv ikke, hvad jeg er. Der var meget populært en overgang i de her amerikanske talkshow, at der sad sådan en gut i baggrunden og bare var stille hele showet. Det er det, Olga er med for. Jeg synes, Kasper, du siger for de underligste ting. Har jeg aldrig set sådan nogle af de der... Nej. Jeg tror både, det har været med i Jay Leno og i Conan O'Brien og sådan nogle amerikanske talkshows. Sikkert også det, vi lettede med en overgang, fordi det alle de her talkshows skulle have sådan en gut, der sad i baggrunden og bare ikke rigtig sagde noget, der bare sad. Det lyder fedt. Ja. Det lyder som noget, vi alle sammen gider se. Okay. Hvor er du henne, så jeg kan smadre dig? Bare lige vent. Der skulle lige være en blok der, vil jeg lige sige. Vi skal altså også til at stoppe nu. Ja. Hvor er du henne? Kasper? Jeg skal lige slå godt mod til, så kommer jeg. Hvor er du henne? Jeg skal ikke, du slår. Jeg er henne ved vores farm. Nå, men jeg er henne ved vores hus. Så clasher vi undervejs. Jeg kommer spændende. Du er en charmetrol, det ved du godt, ikke? Kom nu for helvede, Kasper. En rigtig jydetøs. Lugter røven? Nej, men det... Du har sådan en trunte. Trunte er jydetøseren, der trunter jo. Det er det kraftedeme, ikke? Eller basviolaer, som man også kan sige. Hold nu mund. Det er dig, der har en lille trunte der. Kom så. Hvor fanden er du nu over ved vores hus snart? Hvor er du så henne? Hen ved vores hus. Okay, du kan godt komme lidt imod mig måske, så jeg ikke skal løbe hele vejen. Men så ved sgu da ikke, hvor du er. Jeg kan se dig nu. Jeg kan ikke se dig. Står du bare der i diamond-rustning? Jeg kan ikke se dig. Hvor er du henne?
Nej, det var faktisk ikke dig, jeg kunne se, tror jeg. Kommer når du allermest venter det. Ah, hvor er du sød. Hallo, du smider for groft, mand. Du tager jo ikke engang skade, dit fede svin. Du har taget godt med. Nej, det har jeg ikke. Det kan folk, det kan jeg bevise. Hey, og så flyver du. Hvad fanden? Vi afslutter det her afsnit. Vi afslutter. Ved at sige, at Kasper er en cheater. Så hej. Og vi ses meget snart. Røvhutter. Og jeg vil bare pointere, at det ikke er kvindernes kampdag. Jeg slutter ikke afsnittet, før jeg har lyst. Så jeg slutter det lige om lidt, når jeg har sagt noget. Men okay, vi kan godt slutte nu. Men jeg har jo ikke snydt, det kan I se ned i... Ej! Åh! Den var snyd. Jeg tror, vi stopper her, og så tager jeg lige et par alvorsord med Katrine, når skærmen er slukket her. Ikke? Tak for den her gang. Hej. Olga, sig hej. Farvel.